Hej og godmorgen. Ja, godmorgen, fordi jeg har stået tidligt op i dag. Og det er selvom jeg er forkølet, jeg egentlig burde ligge hjemme i min seng og slappe af og blive frisk igen. Men jeg har stået i sengen, fordi jeg har noget meget, meget vigtigt at fortælle dig. Det er sådan, at når man har SharePoint installeret, så får man en lykkelig installation leveret af sin leverandør. Og så går man i gang med at bruge SharePoint. Og det er oftest det, vi ser, det der folk, de går ind og har en SharePoint-installation, som de tester på og leger med, og så er de egentlig meget tilfredse med det, og så sætter de det bare i drift. Og det er også fint nok, det er også måden, man gør det på, fordi at der er sådan en indlæringskurve på SharePoint, som vil tage nogle år at implementere i din virksomhed. Og hvorfor vil det tage flere år? Jamen det er fordi, det er sådan et stort produkt, og det kan så meget. Og der er så mange integrationsmuligheder og udviklingsmuligheder med SharePoint, så det er en helt naturlig proces. Du skal ikke have det dårligt med, at I ikke forstår SharePoint 100%, når I er begyndt at implementere det. Men for at sikre, at væksten på dit SharePoint intranet ikke bliver et problem for dig på længere sigt, så skal du allerede fra starten af begynde at overveje at lave sådan en her. Det er en SharePoint Governance Plan, og det er faktisk en liste med ting. For det første så er det en checkliste, og for det andet så er det en taxonomy plan, det vil sige, hvordan skal strukturen være på den her SharePoint installation. Det er ikke så forfærdeligt vigtigt. Det er ikke en af de første ting, man skal lave, det er at sætte sig ned og tænke over, hvordan strukturen skal være. Man skal egentlig bare gå i gang, men det er det rigtige grundlag, man skal starte på. Det er sådan, at når du installerer eller får installeret SharePoint, så er per automatik ikke taget backup af dine data. Det vil sige, at du har en installation, som der ikke bliver taget backup af. Og der er fem måder at tage backup af, og der er fem måder, du bør tage backup af din SharePoint-installation. Det er helt nede fra maskinen, og så er det helt op på databaser, og så er det de enkelte site collections, det vil sige de enkelte sites. Det kunne så være din IT-afdeling, din økonomiafdeling, bestyrelse osv. Det er hver deres lille område, og det skal man tage backup af. Godt. Og så skal man sørge for, at man er i stand til at genskabe sine data, altså recover sin installation, og det skal man prøve. Så prøv lige at undersøge, om I får gjort det godt. Og så det her backup, det skal altså også gemmes offsite. Det vil sige, at du skal have en harddisk under hovedpuden, eller i din mormors bankboks eller et eller andet. Sørg for at have styr på, at data findes ude for huset, fordi der kan ske de mest underlige ting i dag. Godt, så er der nogle af de ting, som der står i vores plan her, som er meget, meget vigtige. Det er specielt nogle af de meget, meget underudviklede ting, som vi ser på SharePoint-installationer. Det er indholdstyper og kolonner. Det er hele grundlaget under SharePoint. Det er, at det er bygget op på indholdstyper, og at de indholdstyper har nogle sidekolonner, som du kan genbruge i de forskellige indholdstyper. Så lad os sige, at vi har et liste objekt, vi har et Word-dokument, og vi har et Excel-dokument, og vi har en PowerPoint-præsentation. Når du har det liggende i et traditionelt fællesdrev på din server, hvor alle har adgang til, så vil der ikke være muligt at genfinde de her ud fra en specifik kunde. Det er næsten helt umuligt. Ja, så har du selvfølgelig lagt det i nogle folder osv., men så ryger hele logikken ud af det. Men lige meget hvor du lægger de her fire, nu er det bare et eksempel, de her indholdstyper på din SharePoint-installation, så vil du kunne tilknytte nogle kolonner til de her indholdstyper. Og det kunne eksempel være et kundenummer, det kan være et beløb, for eksempel hvis du har du scanner fakturer ind, du sender fakturer ud, du har projektbilag, du har dokumentation også. Det er jo meget smart at have det knyttet op på en kunde. Så kan du i din søgning i SharePoint finde det frem, uanset hvor det ligger. Så et dokument, der ligger i økonomiafdelingen, IT-afdelingen eller i marketingsafdelingen, kan altså genfindes ud fra et specifikt parameter. Det kunne være en kunde, men du kan lægge hvad som helst ind, som de her indholdstyper. Det er rigtig, rigtig interessant område, når man først begynder at dykke ned i det. Så er der et andet problem, som vi tit ser på vores kunders intranet, når vi kommer ud og kigger. Det er sikkerheden. Der skal altså laves en ordentlig model fra starten af.
når du laver den her grundlæggende installation, så bliver der installeret med administratorbrugeren, og så kan man bare det hele. Men det er ikke godt nok, når man kommer i drift. Der skal sikkerheden altså være i orden. Du skal have defineret flere forskellige typer. Sørg for at undersøge, om det er udført korrekt. Det er meget, meget svært at lave op bagefter, i hvert fald. Godt. Når du så ruller en SharePoint ud, så vil du så lægge et pres på din IT-afdeling, din IT-medarbejder eller din IT-leverandør for support. Har du sørget for at få undervisning? Hvad med nye medarbejdere, der kommer ind om et halvt år? Hvordan sørger du for at få dem undervist? Og det skulle nødvendigt være sådan, at medarbejderne i din virksomhed, som er den allervigtigste råvare og din allervigtigste ressource, det skulle nødvendigt være sådan, at de begynder at spille anden violin i virksomheden, fordi de ikke får den rigtige undervisning og support. Fordi der ligger guld i at kunne arbejde effektivt i en virksomhed i dag. Specielt i de her krisetider, man må være meget, meget kritisk omkring det. Så en SharePoint governance plan, meget vigtigt.